Now let me tell you though. Oh! Martin, hvad er det, der er sket? Min harddisk er gået i stykker. Og hvad var det, der lå på den harddisk, Martin? Mappen. Det var vores checket map! Så nu er der ikke noget map mere. Ja, ja. Ej, fat mod. Der er desværre sket det, at Martins harddisk, den er gået, den er givet op, vil jeg så sige. Og det er lidt noget lort, for det var der, hvor vores checket map lå på. Og jeg havde ikke nogen backup af det. Og vi har ikke nogen backup af det. Så det vi har gjort nu, det er, at vi har sagt, fuck det, vi stopper ikke vores let's play, bare fordi vores map går i stykker. Men vi gider heller ikke starte helt forfra, fordi der er ikke nogen, der gider se på. Så derfor så, det vi gør nu, er, at vi laver et ekstra langt afsnit, hvor vi simpelthen i Creative vil bygge et nyt hovedkvarter op. Og når vi synes, vi har bygget det færdigt, som sådan kompenserer lidt for alt det, vi havde før, så vil vi så gå i gang med at spille survival, ligesom vi normalt gør. Og nu får I jeres team. Nu får I det, jeg ikke hører på. Nu får I en fuldstændig intakt time, som jeg så ikke har begyndt at tælle endnu. Hvilket jeg lige vil gå i gang med på mit ur her. Så den bare ekstra lang. It's just gonna get extra extra, you know that. Sådan der, så er den sat i gang. Og vi stopper først, når vi er færdige med huset. Så hvis det tager 3 timer, så er det 3 timer langt afsnit, som tager Philip 2 dage at uploade. Ja, nemlig her. Ja. Ah, godt være, vi lige stopper, når der går en time, og så lige starter på Deres. Tager vi bare den i 2 etapper. Ja, det må vi gøre. Det må vi gøre. Er det ikke så ærgerligt skat, at vores harddisk er brændt sammen, var? Jo. Så nu er vi nødt til at bygge det forfra. Nå, men velkommen alle sammen til sæson 2 af Martins Let's Play. Kæresten er dejlig som altid, og Martin han er jo i fuld gang allerede. Det er jo dejligt at se. Kæft hvor det godt, Martin. Jamen, nu har vi også creative mode på i det her afsnit. Ja. Fordi at vi gider sgu ikke stå og skovle alt det herude. Så vil det sidde med at blive et langt afsnit da. Det er også bare det, at hvis vi skal gå rundt og begynde at starte med at mine igen og alt sådan noget junk, så jeg gider ikke personligt ikke at starte forfra. Vi bumper tilbage til stenalderen. Tror du ikke det er godt nok? Så stort skal det ikke være. Nej, det skal være større. Der skal jo være helipad og alt muligt. Så. Hvad? Skal der have en helikopter? Skal der have? Skal da have. Skal jeg gå i gang med at smække et hus sammen med en art her? Yep. Og der er rubber trees herhenne. Lige her. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så kan man næsten regne ud, hvor den sidste skværen skal være lige nok. Det er der. Ja, nu skal det ikke være skævt, ligesom det andet hus, vi lavede. Ja, det var skævt, fandt vi ud af. se, der men hvis jeg der ikke havde lyst til at indrømme det på cam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, men jeg ved ikke, jeg blev flov over det, må jeg indrømme. Du blev bare pige fornærmet. I got so fucking angry! Ja, det er forståeligt. Ja, jeg har brugt mange timer på at lave det. Det havde jeg sgu. Den her skov, den hænger bare sammen, mand. Fanden, hvad sker der? Bare stryge en lighter på lortet, og så er det overstået, altså. Skal vi gøre det? Ej, jeg skal også lidt tilbage og lege med tech lige, du ved. Flint og stål, simpelthen. Sådan der, simpelthen. Så er det farvel til skov, der hænger sammen her, du. Hov, er det det kommer ikke til at passe, dammit. Hvad fanden? What fuck? Nå, det lagger lidt, når du sætter ild til alting. Ej. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det lægger det ikke med mig. Nej, det var mig, jeg kunne ikke lige sætte nogle blocks i et kort øjeblik. Men det er bare fordi du har en dårlig computer. Det er det ikke. Deres. Lad os se, nu er der noget at kigge på, nu brænder det. Ja, der er dejligt lys, tak. Det var så lidt. Ej, jeg er sgu lidt ked af vores map, Røg. Jeg synes det var et dejligt map, vi havde lavet. Det var godt nat map. Det var det, og jeg var sgu tilfreds med det. Hvad er det her bredt nok til et hus? Jamen jeg tænkte lidt, det her imellem, ikke også? Der kan vi køre med lapis, ligesom vi gjorde. Ej, det bliver sgu nok lidt dyrt i AMC. Ja, det bliver nok lidt overdrevet måske. Det er sgu da ikke stort nok, det her lab. Nej, men det bliver jo i 30 etager, jo. Du kan jo ikke have en skide på sådan en lille. Du kan have en macerator, det er så en MFSU og så en masse ledninger, så. Ja, det var det. Ah, Martin, du tænker slet ikke, altså 30 etager, ikke?
Ikke også er det, ikke? Altså, vi skal også have en kælder, ikke? Den er jeg i gang med at lave nu. Ej, hvorfor har vi ikke rullet det? Jamen, der er jo ikke nogen, der siger, at kælderen behøver at være inden for husets fire væg, jo. Nå. Den skal gå helt ned til bedrock. Ah, der er jo ikke nogen, der siger, at behøver at være et direkte sort hul. Nå, men jeg vil lave en biograf. Nå, nice. Vi skal have en hjemmebiograf. Så den skal eddermame være langt nede. Det er bare kælder, der vender over, du. Vi skal hvorfor også have... bruger jeg ikke ligesom nogle af de gaver, som Tekket ligesom giver? Jeg har du bare tænkt at lave et hul hele vejen ned? Fordi vi skal jo have et eller andet sted at have vores materialeanskaffningsmaskiner. Ja, men jeg gør bare sådan her, du. Gaverne, som Tekket giver, det er noget helt specielt. Kunne du så ikke gøre det lidt pænt i det mindste? Nej, men vi kan smooth det ud bagefter. Nå, nu har du gjort den, du har gjort den tand ind under huset. Ja. Nå, okay. Kan du ikke se, at det fortsætter? Ja, det er godt. Sådan der. Okay. Det er den i midten også. Men hvad fanden, hvor skal vi så lægge den central? Den skal jo ligge nogenlunde i midten, jo. Hvad for den central? Der, hvor at vi skal også lave en måde at komme op og ned på. Skal det være stige, eller hvad? Jeg skal støtte ind i en cave. Det skal være en eller anden central, der laver en masse materialer til os, ligesom vi havde lavet af det der. Nå, men vi kan, hvis det er jo, så kan vi bare sætte nogle quarries op. Åh, jeg prøver lige at se her, der er en rift lige hernede. Åh, nice. Ej, jeg gider ikke have quarries, det synes jeg, vi er blevet for. Der er en rift lige her. Åh, jeez, den er stor. Fuck, den er stor. Vi kan bare sige, det er materialeindsamlingen her. Man kunne jo egentlig godt have et underjordisk quarry kørende her. Sådan. Ej, jeg gider, altså quarry giver ikke en skid jo. Vi kan lige så godt bare lave en, den der duplicator, vi fandt, Duncan havde lavet. Og man kan godt selv lave en duplicator også, jo. Det er det, jeg er i gang med for fanden. Nå, jamen altså, en blok, der decideret duplicator ting. Nej, det synes jeg er kedeligt. Det skal være en maskine, der gør det. Jamen, det er jo Thormcraft, der gør det. Det er, altså, det er sådan en maskine, Thormcraft. Det kan jeg jo. Men det er der ikke multiplayer, er det? Ja, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, vi har på her. Så er det bare mig, der spiller for meget teknik. Yes, you do. Spiller for meget teknik og laver for mange guides. Nemlig. Nu skal vi næsten til at lave en sådan... En dejlig, hemmelig kælder hernede under, ja. Ja. Med hemmelige mennesker i. Hemmelige mennesker i den hemmelige kælder. Ja, det skal jo passe sammen, ikke? Yes. Den bliver godt nok dyb, den kælder her. Jamen, jeg ved ikke heller ikke, hvad fanden det er, du har tænkt dig at lave det. Altså, jeg skal ikke bruge mere end en enkelt etage under jorden. Nå, jamen altså, så har vi da pladsen. Ja. Ja, vi har da plads til lidt hver det da. Skal vi så ikke lave et mål lige fra start af? Vi skal have begge to have ringer for Kana på et eller andet tidspunkt. Det bliver nødt til, og det kommer til at koste så meget. Men derfor så laver vi også den her nye duplicator, fordi så offrer vi de to powerflowers, vi havde i vores let's play. Vi havde tre. Nej, vi havde sgu også den op i labet, det er rigtigt, ja. Ja. Så laver vi simpelthen bare tre, hvad er det, det hedder? Blaze Power Duplicators. Det er ikke duplicators, det er faktisk bare en maskine. Det er bare en maskine, der udnytter et bug. Det er en maskine, der udnytter et bug. Og den, jeg, jeg glæder mig til at bygge en tredobbelt af den. Det har jeg ikke rigtig prøvet før. Wow, shit, der røg ned. Der er lidt lave dernede, men vi skal heller ikke have en så dyb kælder her lige. Nej, jeg synes ikke, det er særlig pænt, måske. Nej, men nu gør jeg lige det her, så der er pladsen hernede, ikke? Yes, do that. Så kan vi altid udvide huset. Ja, bygge ud på det eller andet. Ja. Bygge et nyt. Bygge et hus til hver ting. Vi har det her, det er vores crib, vores main lab, og så kan vi have, hvis vi skal bygge en Bertha 2.0, så kan vi jo have et hus til det. Så skal vi også lave en lidt bedre Bertha. Ja, den hende der, hun fungerede fint nok, hun var måske bare lidt kompliceret. Hun var lidt en kost. Vi må lave lidt med noget, ja. Fede kæling! Vi må lave det med nogle pneumatic tubes næste gang, det skulle være noget smartere. Åh ja, det dem har vi da jo leget rigtig meget med atom. Ja, det har vi lavet atomkraftværk. Vi skulle næsten lave sådan et atomkraftværk et eller andet sted. Det har vi ikke lavet. Nej, det har vi ikke lavet nu. Vi skal lave alle de ting, vi ikke har fået lavet. Men jeg synes, vi skal vente med at lave atomkraftværker, til vi begynder på at spille survival. Ja. Vi havde ikke atomkraftværk. Det er sjovere legit. Ja. Sådan der. Det her men, er tror også... Ikke, tror du ikke, det bliver for meget med et gulv, der er lavet det her? Jeg skifter det ud med noget træ. Det lyster pænt. Ja, det der lyse træ der, det er rigtig plænt. Og nu kommer der lys hernede. Mange tak. Ja, så der er det. It's beautiful, yes. Beautiful. Og jeg er kraftedeme så ked af det, man. Hvorfor skulle vores map også forsvinde? Oh! For en eller anden til at sponsorere en harddisk. Ja, 30 harddisk. 46.000 terabyte ram. Terabyte ram. Ja, det kan vi også godt få sponsoreret, hvis der er nogen, der har det. Det er også fedt. Ja, ja, I siger bare til, hvis I har en masse ram og sådan noget, ikke? Så er det bare Blue Oinkade, I skal have fat i. Yes. Så det er mig, der hoster serveren, jo. Yeah. You are the fucking host, you know. Godt. Men vi skal næsten, altså den her rift, der skulle næsten lave sådan en vej ned, så.
vej. Ja, en vej ned til en elevator eller sådan noget. Ja, man kan jo lave de der, jeg ved ikke, jeg så Duncan har lavet sådan nogle teleport-tethers, det er som teleporteret en op til den anden. Man kunne sådan kæde dem sammen, så når man gik hen på en pressure plate ved siden af, ja. Så røg du lige en tand længere op, altså op på næste etage. Ja. Det gør meget smart at lave, ja. Det er ikke teleport-tether. Teleport-tether, de virker ligesom world-dagen, og de er bare billigere. Jeg kan lige huske, hvad de hedder, men hvad det hedder, Og det var godt nok, dit hoved er tæt på mikrofonen. Hvad er det? Ja, det er den, pitchede lidt. Var det bedre nu? Ja, det er lidt bedre. Det er fordi, den pitchede lidt lige før. Sådan. Men det var fordi, at den pitchede over mig. It's pitching! Men hvad det jeg kender faktisk en, der kan finde ud af at lave det. Hvad er det? De der teleport-ting, hvis der. Nå. Helt beæret. Måske også være, at jeg skulle til at få nogle gæster i vores Let's Play, når vi snart... Jamen, det var også det, jeg hentydede lidt til, du ved. Nu er jeg ligesom allerede i gang med sæson 2, og vi har stadig ikke fået nogle gæster ind. Nå, det er måske lidt... Vi har ikke nogen venner. Skal ikke bare sige det? We have no friends. Vi lader som om, vi har, men vi har faktisk ikke. Ja. Nå, jeg går i gang med at lave den hernede til at give os nogle ressourcer. Jamen, jeg er i gang med at forme kælderen. Nej, hvor er det smukt da. Ja, det er ikke flot. Ja, oh, det er så smukt. Totalt grimt. Ja. Yeah. Vi har smadret alt det her. Hvordan udtaler du or? Or. Or. Os. Ikke, du siger ikke or. Nej, jeg siger bare os. Som jo os. Awesome. Awesome. Hvad kæft, hvor er kælderen grim. Jeg ved heller ikke, hvorfor den skulle være så dyb lige pludselig. Ej, nej, men den er ikke særlig dyb. Bare rolig, jeg har styr på det. Den er fandme grim. Den er dælme grim. Du er ikke så sød, men du er dælme grim. Du er dælme grim. Det kan godt være, at du er så god nok, men du er fandme grim. Ja. Folkeskolen om igen. Hvis jeg har noget problem med, at vi bruger Creative, så må I altså bare tage ud, må I. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke engang tage stilling til det. Fuck you. Så er der sikkert en hel masse andre kanaler, der laver en masse spændende ting. Ikke? Ja, Potter, han er 100% legit. Han snyder ikke eller noget. Det gør vi jo snyder hele tiden. Vi snyder hele tiden. Potter? Potter, han snyder aldrig. Han har aldrig snydt. Nice. Det der snyder, det er slet ikke Potter. Potter, han kunne da aldrig finde på at snyde. Shhh, det har jeg ikke hørt for at sige. Har du fået det dårligt? Er det harddisken, der røg op i dit ansigt? Eller noget, den ja, det må være harddisken. Nå, gider den fem, vi skal gøre det her. Skal vi gøre sådan, så der er et kisterum et eller andet sted i den bygning her? Jamen, det kan du lave hernede i kælderen med pipes. Nej, men jeg vil ikke ned i kælderen for at hente mine ting. Jeg vil hellere have dem heroppe. Nå, jamen, så skal man... Er der ikke noget, der minder om logistics pipe? Hvad siger du? Logistics pipe. Det er sådan nogle, så går du hen til et rør, og så beder du om, hvad du vil have, og så spytter den derud. Hvor den er kædet sammen med kæmpe. Det er vist noget, man skal installere. Det er vist ikke noget, der følger med det normale ticket. Desværre. Jeg mener, Potter sagde, at det var noget, man skulle hente separat til det. Hold lad os se, nu har jeg lige hegn kælderen ind. Det er smukt. Der er nogle emeraller der. Fuck ja. Jeg har lavet vores, der hvor vi kommer op og ned, og der hvor materialerne og strømmen kommer op og ned også. Ja. Herude i hjørnet, det er jo meget smart at have det her. Jeg skal lige skifte alt det dirt herude med smugstaden. Hernede der skal vi have alle vores maskiner. Og jeg står. Forresten, hvis man ikke gider at se så meget, der bliver bygget, så det her opstartningsfasen. Ja. I kan bare lige spole en halv time lidt hen i videoen, så sker der lidt mere, lidt hurtigere. Men bare sådan, ja, så vi er nået til at få fyldt kælderen halvt ud med smugstone. Ja. Bare lave det red matter blocks. Yay! Det var nok med det snyde, da. Ej da. Går jeg og bygger creative, man. Må du ikke lige skulle holde den indenfor. Fornuftighedens grænse var din dejlige dame. Fornuftighedens grænse? Den kender jeg ikke til. Det er legithedens grænse, selvom den ikke eksisterer i vores ticket let's play. Men fuck det. Fuck that shit! Jo, der er ikke nogen af jer, der har hørt det der. Ah, de kan tage det. Yay! Godt så!
nu skal jeg til at bygge det her system hernede. Så ved jeg, om du begynder efterhånden at komme op og bygge det på huset måske? Jo, jeg er bare lige ved at lave kælder. Oh, very nice. Det ser jeg. Det er en meget vigtig del, når der skal være biografer nede. Ja, hold kæft, for din mikrofon høj, synes jeg i dag. Er det mit headset, der er skruet meget op? Det kan godt være, det er det. Det kan godt være. Den er endda skruet ned og alt muligt, mand. Fanden snakker du om? Jeg er pissefuld! Hvad med, er den høj nu? Nej, det synes jeg ikke. Er den høj nu? Nej, den er faktisk dejlig nu. Okay. Eller det er også sådan lidt lavt, jeg ved det faktisk ikke. Hvad med nu? Oh god. Du er fandme bestemme dig snart. Og sådan fucker man en optagelse op. Er den høj nu? Nej, det er ikke høj nu. Undskyld, hvis jeg lige smadrede nogens headset derude, men det burde være smadret i forvejen, hvis jeg ser Philips video dagligt. Ja. Det er PewDiePie eller en eller anden, der råber og skriger. Ja, men det fede ved PewDiePies mikrofon, det er, at den går ud, når han skriger mega højt. Nå, den kan slet ikke tage det. Ej, giv op nu! Den dør bare helt... katastrofalt. Ja. Jeg tror nok, han har købt et par stykker igennem tiden. Jeg tror også, han er typen, der har råd til at købe et par stykker mikrofoner. Ja. Jeg tror ikke, han har problemer med det med penge i hvert fald. Skal bare være svensker, og så bliver vi millionærer, ikke? Mm. Hvad tror du, han tjener om... Jeg tror, han tjener minimum en million dollars om året. Ja, hvad tror du, han tjener om dagen? Er det ikke om 20.000 eller sådan? Altså, dollars? Du siger... Altså, i kroner, eller hvad? Jeg ved sgu ikke, hvad han tjener her, men jeg tror, han tjener kassen. Der er 6 nulltaller i millioner, ikke? Det var det, jeg ud fra. Jeg kan ikke huske det. Nej, der er... Jo, der er 6 og så 1 tal, ikke? 6 og 1 tal. Ja, det er en million. Nej, det er 100.000. Nej, 100.000, det er 5 nuller i det tal. Martin, prøv at tegne dig på. Nå, ja, okay, jeg har styrhul. Ja, så, det siger du jo. Så siger jeg, ja, hold nu kæft. Ja, så hold da kæft, altså, ikke? Ej, nu smadrer jeg den lige, nu har jeg lige prøvet tid på at finde den. Åh, for helvede gækst. Og så siger vi gang 5,5. Det er 5,5 millioner divideret med 3,65. Den tjener sådan... Ja. Ja, jo. Ja, og... ja. Ja, han tjener cirka 15.000 om dagen. Det er også en pæn chat, vil jeg sige. Det er da en halv dansk månedsløn, det der da. Tjener mere, end jeg gør på en måned, mand. Før skatten da. Hold da kæft, mand. Pris. Fuck, mand. Fuck me! Så kan I så se, hvor meget vi andre vi tjener da. Puh, ja. Det er hat, kan jeg godt sige. På én fucking dag, mand. Jeg tror, det må være dejligt. Jeg ville kræfte mig også godt hos 45 videoer om dagen, men jeg fik så mange penge ud af det. Nej, men så bliver det ligesom Athene, så er det ikke rigtig kvalt. Nej, Athene, hvis der er en stadig subs? Ja. Jeg har ikke tjekket. Gør han virkelig det? Mhm. Det er der med, at han rammer 0 på et eller andet tidspunkt. Han spytter. Han har gået i det, der hedder subhore mode. Han spytter bare videoer ud fuldstændig liderligt. Og det er lortekvalitet videoer, han spytter ud. De fleste af dem. Jeg skal ikke sidde og være klog og blive udsat for en masse Athene hate nu. Men altså, hans videoer har ikke rigtig nogen kvalitet mere, når man uploader så meget, som man gør. Han lavede en gang rigtig gode videoer. Ja, det gjorde han, men det gør han altså ikke lige mere. Ah, sorry to say that shit, you know. Hvad fanden er de der hvide dimser for noget? Hvad for nogen? Dem her. Det er lamper. Det er sgu da ikke lamper. Nå, dem her. Ja. Det er Rotary Mass Raider. Hvorfor er de helt hvide? Fordi du ikke har downloadet de nye texture. Hvor fanden har du... Var det ikke dig, der gav mig den her texture? Jo. What? What? Du sender mig lige dine, når vi er færdige med at optage. Det skal jeg da nok. Min dejlige ven. Godt, så hvis det vil sige, så siger vi, den skal gå langt væk. Og så den skal gå lidt tættere på, og den skal gå helt tæt på. Jamen, de er bare sådan nogle hvide pletter, der ligner sne. Ja, jeg bygger det i sne. Det skulle være smart. Ja. Hvor mange af de her kopimaskiner skal vi lige have? Der er 3 der, jeg gerne vil sætte op. Er det ikke rimelig meget diamant? Jo, vi havde også 3 powerflowers, ikke? Jamen, det der, det er lidt hæftigt. Mere hæftigt. Nej, det er ikke. Jo, det er fuldstændig legit. Hold jer skæft. Det var der ikke nogen, der hørte. Nej, hold jer skæft. Nå, hvad det hedder, hvor højt skal det her hus være? Hvad for net siger du? Nå, det her er bare at lave det sådan 40-30 etage, så... Ej, seriøst ikke, men lave måske... Hvad fanden skal vi lave det i en... Skal vi lave det i 5 etage eller sådan noget? Det skal da ikke være alt for højt, jo. Prøv at kigge nu. Lad mig se.
Jo, det er sgu meget pas det der, tror du ikke? Vi skal ikke være meget højere. Vi skal vel ikke have det sådan, så vi ikke har noget at putte i rummene, jo. Så skal vi have et logo på, hvor der står GB. GB. Gangbang. Ja. Gangbang. Ikke noget, ikke noget med gags eller noget, eller plunk. Det er bare gangbang. Så ja, det er bare gangbang. Hvad fanden snakker jeg om? Godt, så skal den sende... skal den sende... Hov for helvede. Hvad skal den sende? Den skal sende... To i den gule. Og en i den grønne. Det er det, så det ikke kommer overflow. Det er smart. Så skal du bare lave en ekstra kondenser til overflowet. Nej, det løber tilbage selv i systemet. Men nu skal jeg bare lige tænke, det her det giver så en helvedes masse dejlig bearbejdet shit. Også kendt som blaze powder. Skal vi så gøre det, at vi selv finder den første diamant? Det kan du sgu godt gå i gang med det. Nej, men så går vi ned og miner, indtil vi finder en diamant. Vi har ikke noget min med, goddammit. Nej, men så skal jeg bare lave tools, jo. Jamen Lord Nelson, vi har jo ikke noget mine med. Jo, vi laver bare tools. Jamen, så laver vi nogle tools. Jamen rull nu vi skal ikke bruge diamant til... Jo, vi skal faktisk bruge 3 diamanter til den her maskine. Så skal vi selv finde dem legit. Eller bare én. Så kan vi bare finde duplikere den, men... Altså, vi lige så godt lave lidt legit. Lidt, bare lidt smule. Bare snart lidt. Plus vi skal jo finde alle de der items, vi skal bruge. Vi skal finde kover og tænd og alt muligt, som vi kan kondense. Det er rigtigt, ja. Vi skal ned og mine, men lige nu vil jeg gerne bygge den her maskine færdig først. Vi laver bare et mineafsnit. Det gør vi bare. 20 minutter nede i minen. Det er så 45 afsnit nu. Jeg ved godt, vi sagde, det ikke skulle være så langt, men altså, vi miner stadig. Der er sgu ikke noget diamant. Der er sgu stadig ikke noget. Er det ikke noget med, man kan lave bajer og herinde? Hvordan fanden skal jeg løse det her? Jo, det er det der boost der. How the fuck should I create? Det bliver noget crap det der. Hvad laver du der? Jeg er legit jitter lige lidt rundt. Nej, men altså, så må folk skulle lige se med, ikke? Vi skal se, hvordan man ikke gør i hvert fald. Kan du ikke finde ud af at lave den egen maskine, du selv har ud? Jo, men ikke i 3-dobbelt udgave, der bliver den sgu lidt vanskelig. Nå, men det er ikke bare at lave en, og så lave en anden. Nej, fordi jeg vil gerne have den lavet så kompakt som muligt, det bliver den kun, hvis man laver en... Jeg plejer da bare at lave én ting ad gangen, det er derfor mine pipesystemer, de bliver så store. Jeg vil gerne gøre det så simpelt som muligt. How the hell to create this shit? Det skal være en motor, der pumper det ind i. Den skal pumpe halvdelen af det ved siden af. Og faktisk bare pumpe det tilbage igen, så at sige. Potter, han sidder og vrider sig nu. Det kan ikke tåle det her. Hvad nu da? Det er ikke legit. Nå, vi laver det i creative. Ja, det tror jeg ikke, han kan lide det. Ah, vi havde også materialerne til det. Ja. Det havde vi faktisk. Altså. Det havde vi faktisk. Det havde vi sgu! Hvis vi rev det hele ned og sådan noget, så ville vi endda have mere. Så det eneste vi gør lige nu, det er faktisk bare at snyde os selv. Ja. Men det er også okay. Det er sgu sjovt at snyde sig selv en gang imellem. Ja. Så er der også mere at lave, ikke? Det var meget sjovt. Jeg elsker også noget mig selv. Jeg gør det hver dag. Når jeg stopper, siger nej, du skal ikke på arbejde. Og så mister jeg mit arbejde. Hvad? Ja, jeg render lige og mister mit arbejde. Det er delt mig rar. Det er delt mig rar hver eneste dag. Eneste dag mister jeg arbejde, så får jeg det igen. Så mister jeg det, og så får jeg det igen. Det er sådan lidt mere spændende, du ved. Det er delt mig kedeligt. Det tænder mig lidt. Når du kommer herned, så skider du seriøst, mand. Hvad? Den måde dernede, det ser ud på, det ser meget, meget voldsomt ud. Okay, jeg skal lige ned og se, hvad fanden du laver. Ja, smukke skat. Ej. Hvad fanden er det? Det er sgu da det der til det fungerer. Det ligner en flyvemaskine. It is. Kan du ikke se de her redstone engines? Det ligner lige fronten på sådan en fly. Det er nødvendigt.
Det er cylinderdesignet 2.0. Det er nice, ikke? Ja, lad os bare sige det. Nå. Det her, det vil så kreere en helvedes masse blaze powder. Vi skal også have sat strøm til alt det der mass raider der. Ja. Fiber cable. Vi skal næsten prøve at få noget blå og rød ind i den her bygning her. Ja, gør det. Du er da bare begyndt at dekorere lidt. Jamen, jeg er ved at lave væggene og sådan noget jo. Nå, okay. Men jeg skal lige bygge den her maskine færdig, så skal jeg nok kigge på det, hvis det er. If it's needed, you know. Nå, jamen så blå og røde lamper. Det er, hvor der er sådan nogle huller, hvis man kan sige det sådan. Kæmpe godt. Kæmpe godt. Men det minder mig egentlig lidt om det der kraftværk, vi byggede. Gør det. Ja. Når jeg er inde på dine mods server der. Inde på squares. På squash, ja. Squash. Det andet kraftværk, vi har bygget, det store runde der, det var ellers så fedt. Ja, det var bare ærligt, det tog så meget, men... Ja, vi skulle næsten have gemt det på et map. Jamen, der er ikke nogen map, der kunne drive det, det der problemet. Nå, nu skal jeg tænke. Det her, det laver så blaze powder om til... Eller blaze rods, spiller det her ud. Det kører ind i det her, laver blaze powder. Powder, der skal to af dem, så... Af helvedes til, og så skal to af dem faktisk ind igen. Så kører den der ind. Den her maskine, skal bare producere diamanter til pappa! Så kan der nogle transformer upgrades. Gud, hvor mange af dem, jeg har mistet. Jeg ville ønske, vi kunne, der var sådan, jeg ville ønske, at Ticket havde lavet sådan noget, så viste, hvor meget IMC'ens map var værd, når man var færdig med det, når man gik ind sådan og trykkede. Se. Ej, det er bare at regne ud, du. Her er det bare lidt røvende at regne det hele sammen. Stort set uendelige mængder af diamanter og materialer. Bare se, den stiger hele tiden. Ja. Og så skal jeg lige putte nogle overclocker, så der skal vi 6 i hver. Det skulle hedde Gexnar Ink. Det var det, vi blev enige om. Det var nemlig lige det. Men heller ikke med at skrive det på siden. Ja, det kan faktisk godt med de der slaps og sådan noget. Ja, men det bliver eddermame kringlet at lave. Det gør det. Så er det bare nemmere at skrive GB. GB buksetrol. Ja, ink. Ink, der skal jeg sgu ink på. Ja, ja, incorporate. Incredible. Incredible lyrical. Nej, det er en sang. Yes, it is quite a song, yes, you know. Oh, la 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 la. Gangnam Style, whoop. Den har jeg faktisk ikke hørt i dag, det er faktisk noget lort. Du har ikke hørt det i dag? Nej, det er noget lort. Du har hørt den alle andre dage, men ikke i dag. Jamen ikke i dag. Det er noget dubstep shit. Dubstep-versionen, den er bare... Åh, ja, den er god, ja, det er rigtigt. Mhm. Så er den sådan set klar, maskinen. Skal vi se, om den virker? Nå, jamen hvad vil du putte i? Nå ja, okay. Jeg kan bede den om at lave en masse blaze powder i hvert fald. Nej. Hvad er der? Få den til at lave en masse uld. Du skal bare putte det nederste kiste, du vil have. Ikke nederste. De der, dem skal du ikke. Ja, det er den nederste kiste, der bestemmer, hvad der skal ud. Okay, jeg putter uld i. Ja, den nederste, så laver den bare bunkevis af uld, jo. Det er måske en dårlig idé. Er du klar til, vi starter den? Nej, 2 sekunder. Så er jeg klar. Den vil masse lave så meget af det, du putter dernede i det. Jeg tror, at, altså hvis det virker. Ja, ja, bare på starten. Så er der fyret op for den. Der går der lige et par minutter, så går den amok. Skal vi så lige gå op og Ja, lad os gå op. Lige mens den hvad fanden? Spytter dem kraftedme ud her. What? Hvad laver den? Hvorfor spytter dem dem ud, når den skal i den gule? Nå, det var bare sådan en startbug. Lol. Nå? Start bare lige med at spytte de første 3 blaze rods, det røg bare i helvedes til. Nå ja, forresten, det her ledning her, det skal være high voltage, fordi de er lavet til high voltage, de der nu, mass raiderne. Rotary. Ja. Jamen jeg har sat transformer upgrade i, så kan de godt tage high voltage nemlig. Ja. Skal vi lige få bygget lidt herop? Ja, det kan vi sgu godt. Når det er den her, den kommer godt i gang, så
så kan vi altid hugge, i stedet for at det går ned i kisten, så hugge det til det her lille rør, der går her ud i siden. Ja. Så kan vi bare få alle diamanten op. Åh, du, der kommer godt i gang her. Er det ikke, vi ikke har brugt det lige nu? Ja, man, det skal være lidt legit, jo. Okay, så din turbo makro der. Jeg synes, du pitcher lidt din mikrofon. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Hvis jeg gør sådan her, ikke? Ja. Hvad er sådan nu? Ja, så prøver vi det. Ellers så må folk bare forestille sig, hvad du siger. Har dem, du dem, dem. Fungerer det? jeg kan høre dig tydeligt nok, men jeg ved sgu ikke med de andre gutter derude. Og han pitcher den nu? Nej, den pitcher ikke nu. Overhovedet ikke. Det er bare, når du, din stemme er lidt for dyb, når du kommer for tæt på, så kan den ikke rigtig... Er den alt for dyb? Ja, jeg ved godt. Det er jo ikke helt dumt, det her vil! Ej, jeg skal have en ny mikrofon snart, så... En ikke sokke mikrofon. Ja, der er en sok på den her, men i det mindste har jeg da brugt mange penge på den. 400 et eller andet. Kør sådan en Blue Yeti Bow der. Ej, jeg kører en Blue Snowball. Hvad er det? Jeg har aldrig forstået, hvad fanden er en snow? Det er bare sådan en skide golfkugle, der bare ligger. Nej, den er på størrelse med en stor snebold. Jamen, altså... Og så det er den... Jeg ved ikke, om du har hørt Versinger før. Hvorfor er den så speciel? Det er jo bare en fucking... Det ligner sådan en billiardkugle, der bare smækker op på sit. Ja, men det er en rigtig god mikrofon. Jeg synes bare ikke, udseende sådan appellerer til det seriøse mikrofonbrug, når det ligner sådan en anden... Det er også bare en hobby-mikrofon, jo. En Blue Yeti, den ligner sgu da en pik. Det skulle da ikke meget bedre. Nej, der er klunker på, der. Ej, men det ligner en diller. Shit. Skal vi se, om der begynder at producere noget hernede? Ja, jeg kunne putte en diamant i. Dem smider vi altså lige. Nej, der er jo ikke noget strøm for helvede. Jeg skal lige sætte high voltage solpanel på den her fucker, jo. Nå, det kunne være, at du skulle putte noget sovs på, så masseraterne de kan køre. Ja, det hele det bliver fyldt op. Lige en MFSU og sådan noget HV-soler. Den skal nok have 3 HV'er, før det fungerer ordentligt. Hovsa, sovsa, nu bliver det sgu lige pludselig dag. Hvorfor er de sort, de der glasfiber? Jeg ved ikke, det er sådan en default farve, tror jeg nu. Nå. Det er vist noget nyt. Eller også så er det bare sådan, de ser ud, når de ikke er farvet. Det er sgu da smart. Du er sgu da smart, mand. Hvad den grønne der? Det er ikke output. Jo, skal de have. Sådan der. Så burde der komme gang i den dernede. Ja, nu kommer der sovs i den. Kan du lige være der? Ja, det går lige. Så kører de. Ja, nu kommer der jo. Blaze powder, la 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 la. La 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 la. Den lever, Joanna. Den lever. Okay, hvorfor kan du ikke bare koble dem alle sammen på den samme... Åh, for helvede, jeg har lavet en fejl. Hvad er nu da? Jeg glemte at sætte distributor pipes på her. To af dem skal gå ned i den nederste kist, og jamen, kunne man ikke bare få dem til at... Nej, nu skal du ikke, så. Nej, må jeg lige spørge om noget? Skal have to. Man kunne da godt have nøjes med én kondenser. Grå skal have tre. Philip. Jamen, to skulle næste lige sætte der. Grå skal have... 3, og hvad er det, der var pegnet her? Det er, rød skal have 2. Rød skal have 2, og hvad peger der op af her? Det gør, grå skal have 3. Sådan, hvad siger du? Kunne man ikke bare have brugt én kondenser, og så bare pipe det hele i der? Jo, det kunne man nok godt. Vi har allerede lavet 6 diamanter. Jamen... Og den er også i gang heroppe med at lave blaze rods. Og hvis nogen der ikke ved, hvordan det her fungerer, og jeg har set min video om, hvordan man laver sådan en bøv her, så er det, at en blaze rod, den giver 5 pulver, og der skal kun 3 pulver til at lave en blaze rod, og så kan du sådan set bare køre rundt i en evighed sådan. Nej, jeg har sat den til at lave blaze rods nu. Nå, skal vi have lidt flere af dem der, eller hvad? Jamen, det er fordi, at vi skulle selv finde diamanterne. Nå ja, okay. Ja, pæl ja. Så tager lige alle blaze rodden fra alle keys, og der er nej, hvad laver du? Det skal ligge i. Nå, men det ser lidt sej ud, når der er en kiste med rigtig meget i. Jamen Martin, det er et spørgsmål om det virker eller ikke virker. Der skal være noget i, ellers så går det jo stå det. Der skal være en stak i hver helst. Så. En stak? Ja. Hvad? Det gør sgu da ikke nogen forskel. Lad det nu bare, kan du komme ud af min maskine? Er vi i gang igen? Er vi i gang igen? Hvad Martin? Up med dig. Nej! Han bliver smidt væk. Må ikke komme herop. Så kan jeg få fred til at gå rundt med maskinen hernede. Ja, skal vi blive færdige med huset, eller hvad? Ja, lad os det ud af, mens den står og laver blaze rods. Hvad fanden skal vi lave? Start med at lave en god sti i hvert fald. Åh, hvis du ikke lige står i vejen der. Hvad med sådan nogle vinduer der? Skal sådan et hus også have sådan et?
Vi skal lige inddele det i etager, jo. Skal vi sige, hver etage er 4 høj? 4? Ja. Det var ikke, man. Det var ikke møg. Og der skal være, altså, vi skal gå på 3, ikke? Og så skal der være et til rør og sådan noget shit op i toppen. Ja. Jeg har styr på det. Så skal der selvfølgelig også være vinduer, jeg er muligt heldigt i. Det bliver noget lort med det der marble, du har lært. Nej, det er meningen, at vinduerne skal være imellem det. Og jamen stadig. 3, 4, det. Så skal vi også finde ud af, hvad fanden vi skal have på alle de etager her. Ja, vi skal have en biograf nede i kælderen i hvert fald. Ja, vi skal ned til Star Wars nede i kælderen. Mhm. Det var i hvert fald mange, der godt kunne lide inde på serveren. Ja, for fanden. Star Wars hitter. Igen. Åh, det er godt. Det er amazing. Det var meget spændende at se på. Jeg kunne godt sidde og se sådan noget hele dagen, tror jeg. Det tror jeg også godt, jeg kunne. Jeg så, der var en, der havde lavet noget med Matrix. Lol. Kan man også få det i computeren? Det var mega sjovt lavet. Kan man også få det ind i computeren nu så, eller hvad? Det ved jeg ikke. Og hvor jeg vil til at lave hus. Det var bare sådan random højt, ikke? Ups. Ja. Og det passer lige med, at vi kan smække et tag på, og så er der stadigvæk 4 blocks. Eller noget. Jo, lige nu også med ikke tag på. Ej, hvor jeg er vild. Skal vi så lave det sådan ovenpå, at man kan, hvad det hedder, Har du lavet en fejl udenfor? Jeg synes ikke, der er noget, der passer her. Der er sgu da ikke nogen fejl. Jo, der er en fejl udenpå, at dit mikrofon pitcher igen. Jeg tror, jeg lærer det! Sådan der, hvad med nu? Ja, nu gør den det ikke. Jo, du har lavet en fejl udenpå, Martin. Udenpå? Ja, du har lavet en fejl. Hvordan kan jeg lave en fejl udenpå? Jeg laver en fejl udenpå. Det er dig, der har lavet den fejl der. Der er sgu da ikke nogen fejl. Jo, der skal være et mellemrum der. Sagde du ikke noget om? Wow. Og så skal der de der to i midten gå op. Så kan vinduer nemlig være imellem. Det ved du ikke noget om. Det ved jeg masser om nu. Woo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 
Bitch. Nå ja. Fik jeg lige den der, da. Fik du, hvis der er lige den at smage på. Doublet up på ho. My bromo. Bro homo. Men prøv at se her, man kan lige nå at lave et tag. Det er meget smart. Du har lavet taget for lavt, det skal lige tage en høj op. Hvorfor det? Så er der ikke fire heroppe også. Martin laver fejl! Hallo! Nu gør hunden også. Ja, det er sgu noget værd. Ej, der er zombier herinde, fuck. Åh ja, der er sgu da zombier på serveren, det er da helt glemt. Kun zombier, der er enablet. Alt andet er ikke enablet, kun zombier. Ja, kun zombier, selvfølgelig. Skal man kunne komme op på taget? Ja, selvfølgelig skal man det. Så laver vi en terrasse derop med store bol. Store bol. store boler, du. Fuck. Well, fuck me. Gud. Det skal nok blive godt det her, når vi gerne forlader det her ulegitte shit færdigt. Unlegit. Jeg skulle næsten lave sådan en speed build eller sådan noget her. Det er faktisk meget sjovt. Ja, det er det. Det er jeg vil sgu hellere snakke, mens vi gør det, ikke? Så kan godt være folk, der siger, Gex, det er kedeligt, når du laver det samme hele episode. Så lad mig sige det. Altså, jeg tror, jeg misforstod noget. Jeg laver ikke videoer for jeres skyld. Jeg laver det for min egen skyld. Og så er jeg sådan set pisselig glad med alt, hvad der hedder politik. Og byggeteknikker. Og der kom lige Martin. Vi skal jo sgu da have noget lys herinde. Derfor kan man lave vinduer, og så håber jeg på, at det bliver dag, sådan pludselig. Ja, jeg skal lige klø mine øjne. Der, sådan der. For helvede. Hov, jeg fik sgu lige sovet, du. Oh. Ja, der sov du lige lidt der. Nå, skal vi lave sådan en terrassebørge heroppe? Yes, make that shit. Så du skal lave den naughty. Så er der lavet vinduer i hele huset. Jamen, jeg er ved at lave den her terrasse her. Skal lige se, hvordan maskinen hernede den går.
Han har allerede 5 stacks blaze rods. Det er ingenting, jo. Og det er ikke til nogen diskussion. Nej, det kan det ikke diskuteres. Bitch. Sådan der, nu har jeg fået lavet en sådan en børge. Og så skal vi have noget af dem her. Vi kan jo godt lide rød, og vi kan godt lide blå. Det er godt, min ven. Det er godt. Temaet af bygningen er rød og blå. Nemlig. Hvis det ikke er gået op for jer nu. Hvis I ikke har opdaget det med jeres søde ansigter. Ej, hvor er det smukt, Martin. Jeg lavede en sofa. Men vi skal nok lige gennemtænke top med det her, fordi vi skal have nogle sovepaneler heroppe, jo. Nå ja, men der skal stadigvæk være sofaer, det her. Jeg vil, ja. Se! Jeg har fået min helt egen sofa. Yeah! Ja, så vil vi sidde og kigge på hinanden. Min sofa er så større end din. Ja, det er, synes jeg er fedt, eller hvad? Det er sgu da ikke langt væk. Det er sgu da for, at Camilla kan være ved siden af. Nå, no, okay. Ja, jeg har været den lige der. Ja. Siger du, min kæreste er fed, eller hvad? Nej. Nu synes jeg bare, du er ond. Jeg kan da godt udvide mine også, hvis du synes, jeg er så fed. Nej, fordi så passer mine ikke sammen. Det kan jeg ikke. Min er bare lavet til ufede mennesker. Unfat people. Ja, unfair. Sådan skal der være sådan en chasselong på alt muligt. Det skal du heller ikke overdrive, vel? Det skal være lidt tit, ikke? Jeg laver kun 4 HV2-paneler. Kan det ikke lave flere? 4? Det er da ikke nok til piger. Hvad fanden laver den udgang her? Det skulle udgang skulle være nede i bunden. Hvad fuck laver den? Hvorfor tager du ikke bare en wrench? Der var den. Sådan. Meget nemmere at gøre sådan. Ja. Skal vi så have bare almindelig glaspane til, eller hvad? Hvorhen? Ja, i vinduerne. Ja, det er blocks eller hvad fanden, jeg ved ikke, hvad der er nemmest. Jeg har lavet paints, skal jeg se her. Ja. Så laver vi bare paints. Har du gjort det hele vejen op? Nej, jeg har kun gjort det på den nederste etage, jeg har ikke noget at svide. Hvor er der nogle trædør henne? Hvad? Jeg synes, det er ærgerligt. Med vores dejlige mappe, det er væk for evigt. Jeg ser det på den lyse side. Der er ikke nogen lyse side. Alting er dødt nu. Jeg tænkte på, du overvejede at spille DayZ, ikke? Ja, når der kommer en bugfri version af det, ja. The WarZ kommer der en alfa-test af her i morgen. Eller det hedder så The WarZ. Men, nu, når vi optager, nu hvor vi optager det her, der er det, hvad dato har vi i dag? Den 14. Og det kommer nok ud lidt senere. Så ja, der er lige lidt forsinkelse på linjen der, hvad det angår. Så I skal ikke sige, men det udkom der, og så var det overhovedet ikke der, og så Så fik jeg kun noget ræ, og så gud, ikke? Det var det, vi fik, det er det, de har udtalt, ikke? Så det skal vi prøve, hvis vi kan få keys. Ja, du har også lige købt mig et andet spil, havde du ikke? Nej, jeg fik det gratis. Nå, så gav du mig det, okay, tak. Det var fordi, at jeg fik 2 Natural Selection, 2 keys, og jeg skulle kun bruge den ene. Tak for lort. Hvad? Hvorfor laver du dobbeltkabler? Jeg skal fjerne den ene linje af det. Det her, det skal væk, for så kan der være det der kabel med diamant her i. Så vi kan tage ressourcer fra. Over det hele og under benene. Ej! Jeg synes hele tiden, jeg falder ned. Hvad for noget? Jeg falder hele tiden ned, og så slår jeg mig. Ja, hvad siger du? Hvad? Siger du nej? Er du blevet jyge? Eller sådan? Jeg skulle da ikke jyge, jeg skulle da fynbo. Jeg taler med flag A'er. Og I'er. K. Ja, jeg taler med et stumt K. Ja. Det andet vi godt, det er. Altså mit det navn. Det ører bare. Jeg har 4 stumme kuer i mit navn. Stumme kuer. Det er jo Martin. Kukukuku. Kuk. Ja, kukuk, ja. Ja, kukluks. Kæft, det er godt. Det kører bare, eller? Nej, nu ødelagde jeg huset. Ej, hvis vi havde det gamle map, så kunne vi have sprunget det i luften med nukes. Ej, det ville jeg sgu ikke gøre ved det. Det synes jeg var synd. Jeg grinede ikke, Martin. Jeg grinede ikke. Nå, jamen, kunne du ikke forestille dig det, hvis vi havde en backup?
Det har vi jo ikke, det der problemet. Nej, men hvis vi havde... Vi har ikke en skid, jo! Nej, tænk ikke på, det var dumt. Og ja, så er der bare blaze powder over det hele. Du kan godt se, den er rimelig effektiv, ikke? Nej, jeg får spattet det. Så går for mit kælder af. Jeg går ned og laver min biograf, hvis det skal være på den måde. Så er creeper nede på bunden, og er klar til at feste derude af. Nej, jeg skal ikke bruge grå uld, jeg skal bruge sort uld. Sådan der, black. Men okay, det her skal så være vores første etage. Hvad fanden skal vi lave af lys i hele det her hus? Skal vi bare lave fakler? Det kan vi godt. Jeg skal i hvert fald have sådan noget pimplys, man kan tænde og slukke for, sådan når filmen starter, ikke? Mm. Så skal lyset slukkes automatisk. Oh, that's nice. Det skal vi prøve at lære at lave med computercraft. Ja, det der computercraft, det må vi helt sikkert tage og kigge lidt mere ind i. Vi skal bare lære kode først. Ja, det er straks lidt værre. Kan du finde ud af at programmere Gex? Nej. Kan du finde ud af at programmere Martin? Nej. Lutrans! Ja, det skal jeg have fat i ham. Hvad han vil være med i et afsnit. Det kunne faktisk være meget sjovt. Ja, vi hiver Duncan ind på et tidspunkt. Ja, vi hiver Duncan ind. Hvad fanden snakker I om? Jeg har snakket med ham i lang tid, så det er helt fint. Jamen, er det ikke Shin, der bruger mere tid på det? Shin? Ja. Altså, i forhold til, hvad de laver ind på deres let's place. Ja, det er ham, der laver sådan en mining turtle fucker. Hallo, der skal ikke være hul ned til kælderen. Skal der ikke? Nej. Okay. Der skal en trapdoor på der. En færdig dør. Kan man... Gex, det fungerer ikke. Hvad for noget? Der skal en trapdoor på. Men så går man glip af lidt trappe. Så skal man ikke komme op. Jeg finder en løsning selv. Jeg fandt en løsning, bare rolig. Well, okay. Jeg håber, du synes om den. Ja, ja. Det finder vi ud af. Whatever works for you. Hvis det stadig er der i slutningen af dagen, så... Ja. Jeg ved ikke, hvor dybt den skal være, Bjørn. Fuck, der er zombie om på vores tag. Det ved jeg sgu da ikke. Ud! Du skal dele med dig lige død af. Nu er der ikke nogen zombie på os af mere. Den hit the ground too hard, gjorde den. Det var fedt, hvis nogen ser ned i chatten. Oh my god. Ja. Ligesom Butcher med lyn. Det var os. We are the Butchers. We are the cartoon heroes, wow. Ej, jeg skal have noget lys her nu. Nå, godt så. Nu skal vi altså have lavet vores... jeg skal lige over tænde lyset. Bing. Sådan der. Drik lige noget burn. Det er usundt, du skal drikke Monster. Det er usundt. Monster er sundt. Det er usundt. Monster er sundt. Ja, det er usundt. Du skal drikke Monster, det er sundt og dejligt. Pisse usundt, ja. Monster er godt. Pisse godt. Pisse godt. Nede i Tyskland, der er de 5 gange stærkere. Pisse godt. Pisse godt. Det er pisse godt. Ja, man skal også pisse hele tiden af det. Det er pisse godt. Det er pisse godt, man skal pisse hele tiden. Det fungerer bare. Okay, hvis man nu... Gør sådan der. Oh. Jeg får spat af, at min biograf er så mørk lige nu. Hvad laver du dernede? Jeg laver sgu da en biograf. Oh, it's amazing. Den er bare helt sort. Husk nu, ikke noget med at snyde for meget. En computer, den koster altså ikke ret meget. Det gør en monitor. Ikke? Nej, det er egentlig underligt. En computer, hvad det kræver for at lave en computer? Det kræver det noget glas og et stykke... Cobblestone, et stykke glas og et stykke redstone. Det er fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig åndssvagt. Derfor kan man godt lave det i det almindelige Minecraft. Gex. Det må du lige. Ja. Selvfølgelig da. Så var bare, jeg havde pimpet min biograf inden for serveren. Der bare kom monitors over det hele. Det bliver nok ked, det der. Det bliver noget lort at trække kabler, men det må vi tage derfra. Har du også fucket det her? Nå. Nej.
Ikke helt. Jeg er bare i gang med at fræse det ind i væggen, skulle ikke til at det. Nå, men det er bare helt i ånden, du. Så skal vi lige have nogle omformer på, inden vi smækker vores maskine ned her. Vi skal jo have alle vores extractor og alt det lort også, det skal vi jo sætte op igen, jo. Ja. Så jeg går lige i gang med at lave vores transformer sheet. I. Okay, men vi... Åh, det er ikke den røde, der er udgang, det mener jeg næsten, det er. Åh, oh, det skulle jeg ikke gjort, nå. Nå, range har også skiftet udseende. Er den blevet pænere? Ja, den er blevet lidt pænere. Det ser lidt mere professionelt ud nu. Det røde, det er udgang, ikke også? Jo. Åh. Oh. Og lynet er indgangen. Jamen, der er jo ikke noget lyn på mere. Nå. Så er det bare helt fucked, jo. Åh, jeg ved ikke, om det kommer til at fungere, det her, altså. På infusion, hvad er det, der er udgang på den? Det er det grønne. Godt, så der, hvor man sætter ting til, det er så det røde, kan jeg regne ud. Fino, fino. Den her biograf, eller? Den bliver bare god. Det her, det er en HVMV11, så det er den, der skal sidde nu. Men det der er den NV, det er ikke det, der skal sidde. Det er sådan der. Indgang. Skal vi så vise dem Star Wars? Hvad det er? Hvorfor noget? Skal vi vise dem Star Wars, the movie? The movie lige frem. Ja, yeah, the pixel movie. Det kan vi godt dem. Eller ASCII movie. Jeg tror den var 2 minutter eller sådan noget. Nej, den var den ikke 15. Nej, jeg synes ikke, den var så lang, ellers var det bare, fordi den var så spændende. Men jeg tror, det er, fordi den er så spændende, den ikke føles så. Det finder vi ud af, når vi er optaget i hvert fald. Det må vi jo se på. Altså, vi synes heller ikke, det er så langt, det vi sidder og filmer nu, men jeg synes alligevel, når det er, vi har siddet og tosset rundt i et stykke tid, så synes jeg alligevel, der er gået ret lang tid på kort tid, hvis du forstår, hvad jeg mener. Nå, ja, det kan sgu da egentlig godt være. Ej, pjat med dig. Pjat med dig. Vi havde 3 mass raider, vi havde 3 furnace. Electric furnace havde vi også 3, 1, 2, 3. Så havde vi en compressor. Og vi havde en extractor. Extractor, hvor er du hen, din lille fuckeluk? Har jeg overhovedet skrevet forkert? Det har nok skrevet forkert. Hvordan fandt man stadig til extractor? EX. Ah, det er sådan, så derfor jeg kunne finde den. Der var den. Åh, oh, det var den forkert. Det var en centrifugal. Den havde vi 2 af. Sådan der, så har jeg lavet Så har jeg lavet basics af vores hus hernede. Nice. Jeg var også lige ved at gå gok amok med den her biograf her. Den... Du laver biograf, jeg laver alle de vitale dele af os. Ja, jeg render bare sådan og laver en biograf, så vi kan du se en film. Du junker bare rundt og laver film og sådan noget. Ja, sku. Det er vigtigt for mig. Så hvis vi har gæster med, så kan de komme ind og kigge. Det er lidt store nok. Jeg kan godt lide det rør, der er herude i hjørnet af vores hus. Men bliver det overhovedet brugt til noget? Ja, prøv at kigge. Men jeg er jo ved at lave en hemmelig biograf, du ikke må se endnu. Det vælter bare med diamanter i det, det er dejligt. Skønt. Diamanter? Ja. Har du puttet diamant i? Kom med til. Gags. Du ved godt, du skal slette de diamanter der. Nej, vi havde 600, hvis vi ikke havde... Jamen, vi skulle sæle ned og finde det legit, du lovede. Det er fucking kedeligt, jeg har ikke lånt skid. Jo. Jeg ved ikke, hvem du er. Hvem er du? Jeg er ham, der hoster serveren. Ah, pis. Singleplayer mappet. Ja, jo det er rigtigt, ja. Puh, Der er ikke singleplayer. Sådan det er. Sådan en, og så havde vi en af chemical chest også, hvis jeg husker. Og der var nogle talisman. Talisman of repair, dem havde vi 3 af. Yes.
Og så skal den have de tools vi havde. Vi havde også en masse tools jo. Du havde noget blå, og jeg havde noget rødt, så du husker. Ja. Og du havde noget blåt. Vi havde da et gæstesæt. Ja, da vi havde et grønt gæstesæt, ja. Til gæst af gæsten. Som måske kommer en dag, hvem ved. Så kan jeg huske, at jeg havde en diamant ho. Hvor er du henne, din faggot? Ho! Ho. Du er min ho! Sådan der. Martin, hvad havde vi mere i vores fucking værksted hernede? Havde vi nogle andre maskiner? Vi havde en teleport tæller. Jeg ved ikke. Det fungerer. Ja, vi havde fire af dem. Jamen, vi har ikke behov for fire. Når det er et højhus, så er det kun én, vi skal have. Åh, hvad havde vi mere? Hvad havde vi mere, hva? Er der overhovedet sovs på de her maskiner her? Ja, ja. Kommer du snart ned og ser vores fine køkken hernede? Nå, men jeg er jo ovenpå. Er du ovenpå nu? Nej, jeg er nedunder. Du er nedunder nu? Ja. Jap. Sig mig. Hvad nu? Er der ikke nogen speaker lige nej, det er dem her. Bare roligt. Prøv at komme ovenpå. Den laver en diamant hver halve sekund, den maskine her. Det går sgu, tror jeg. Hvad siger du? Det går sgu ikke med tiden, du. Med tiden? Nå, for helvede! 55 minutter og 30 sekunder. Nå, jamen, det var faktisk ikke det, jeg mente. Jamen, vi er ikke færdige endnu, så det er bare at blive ved, jo. Ja, jamen, det kan godt være, at vi lige pauser optagelsen hurtigt. Hvorfor det? Fordi jeg kan have et afsnit på en time. Eller på to timer eller sådan noget. Nå, jamen, så laver vi en del 2. Yes. Gør det? Det gør vi lige så snart, der er gået en time. Skal du ned og se biografen? Nej, jeg er ikke færdig, jeg er ikke færdig. Jeg skulle have glemt at sætte den. Nej, ikke nu, ikke nu. Ikke nu. Vi skal have nogle lamper, ja. Skal vi være old school med redstone lamper? Nej, det skal vi ikke. Nej, det skal vi ikke. Nej, føj. Føj. Nej, du må faktisk godt komme herned, fordi du skal lige hjælpe med at lave et circuit til det. Jeg har faktisk ikke tid. Nå. Så fuck dig. Skal fat i noget energy condenser, dem havde vi mange ikke. Jeg ved godt, altså jeg er sgu også skuffet, men sådan er det, når man der er noget, der driller sådan, som den server der går i ged, så... Så er det bare sådan der, desværre. De kan vi sgu ikke gøre noget ved. Nej. Og jeg gider, altså jeg gider ikke starte forfra, ikke? Sådan, hvad siger du? Skal du bruge så meget guld lige her? Guld? What far, you talking about boy? Nej, jeg finder ud af noget. Never mind. Never mind the sound. Someone like you. Yo. I wish nothing. Oh, så seriøsitet skal vi have. Det er sgu da også det vi har. No. Nej. Du har fat i noget. Jeg slukker altså lige for den der pumpe hernede, der bare pumper diamant ud af vejen. Sådan der. Også genial lille maskine. Genialitet. Har du set vores... Har du set vores de rummer ned? Ikke endnu. Åh, oh, be happy. Don't worry. Ej, nu skal vi lade være med at synge, eller det skal jeg. Ja, så fuld er vi heller ikke blevet endnu. Selvfølgelig bliver vi da ikke fulde, Gags. Det er jo et børneprogram. Nå, hvor mange kister der her? 1, 2, 3, 6, 7... Det der, det er så... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Der 14 kister her, ikke? 8... 9, 10, 11, 12, 13... Årh, bliver helt forvirret! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Jo, 14 kister, fint nok. Så skal der gå en i den grønne.
1 i den grønne og 13 i den blå. Her skal der så gå 1 i den grønne og 12 i den blå. 1 i den grønne og 12 i den blå. Her skal der så gå 1 i den grønne og 12 i den blå. 13 i den blå. Nå. Nej, hvad? Åh, oh, nej, hvad? 10. 11. Jeg skal så gå ind i den blå. Og 13. Nej, hvad fanden er vi nede på 10 i den grønne? Jeg skal så gå ind i den blå. Og 9 i den der. Jeg skal så gå ind i den blå. Og hvad skal jeg så gå? 8 i den der. Passer det? Yes. Og så skal der gå 7 i den der, og 1 i den blå. Jeg skal sige, lilla her, det er blå. Jeg ved ikke, der er ikke noget, der fucker op med texturepacken, åbenbart. Den kan bare godt lide at være dum. Godt, så den 7 i den... Hvor fanden blev mit rør af? Nå, ja ja. Det er der stadig. What? Der går... 7 i den grønne, der skal gå 6 i den blå her nu. Så er 1 i det gule. Så skal der gå 5 her i, og 1 i den gule. Så skal der gå 4 her i, og 1 i den gule. Så skal der gå 3 her i, og 1 i den gule. Og så herover skal der gå en i den der, og 3 i den gule, 2 i den gule, skulle jeg ikke kunne finde. Her den siger 3 i den lilla, som er den blå. Og så skal der gå 2. Og så herover der skal der gå en i den der, og... Hvor den er på 2, ikke? Nej, vent lidt, hvad fanden er den der på? Den er på 2 i den gule. Her skal der så gå en i den gule. Og... en i den der. Sådan der, så er vores rum sat op. Så skal vi bare putte noget i. Nej. Kom op og kig. To sek, jeg skal lige... Biografen er færdig. Det er kisterummet squash, du. Nice. Jeg skal næsten ned og se filmen. Jeg lige komme op til dig. Hvorfor er der så mange kondensers? Det er så, kan vi lade skilt, så kan vi sige, hvad der skal være i dem. Ja, der bliver i hvert fald puttet en diamant ind i hver af dem. Det er sgu da smart. Der er 4, 2, 2, 1. Jamen det er, fordi der er blevet pumpet ind, og så er jeg stoppet midt i det hele. Og så har jeg ikke haft indstillet dem alle sammen, så det er sådan lidt. Ah, det ser sgu da godt ud. Skal bare skaffe en masse materialer puttet i, så er det faktisk fikset. Og så herunder. Der har jeg lavet vores, lige her, har jeg lavet vores, det rum, som jeg mente vi havde, de ting vi havde, alchemy chest, en anti-condenser, ting og sager her. Mass radar, og furnaces, og der stack, er strøm i compressor. Nice. Hvad, skal du lige med ned og se, hvad jeg så har lavet? Yes, let me do that. Hvorfor noget rød? Oh, it's amazing, you know that? Oh, tænder lige lyset her, du. Og lad os se. Ready? Yes. Skal lige... Åh, skal lige lukke dem her. Der er lukket bot, der kommer lysene alligevel. Boom, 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 boom. Drum, drum. A long time ago in a galaxy far, far away. Det er som om, der mangler noget lys på skærmen. Episode A New Hope. Sådan der, nu kan man se, hvad der sker. That's nice! Så lad os slutte episoden på den her måde. Tak til alle dem, der har set med på den her ekstra lange tech-episode, og undskyld, vi snyder så meget, men vi synes, at vi har ret til det efter, som at det skide harddisk, den gav op. Så, så nu er vi nødt til at starte forfra, og det her det er, hvad vi vil have indtil videre, og så tror jeg ikke, vi laver, jeg ved ikke, hvor meget mere vi skal lave. Vi skal måske lige skaffe nogle grundmaterialer. Ja, det... Eller hvad? Ja. Det gør vi legit. Det gør vi legit. Vi mangler faktisk... Vi har jo meget, en river raft ting, halløj. Herinde et eller andet sted, vi okay. Kender den. Og det er Star Wars, det er dem, der kan regne det ud. Og det er smukt. Ej, hvor er det fedt.
Commander Tilly Ship Apart. Åh, skor, der er amazing. Tak til alle dem, der kigger med. Jeg håber, I ikke rager for meget derude. Husk at tjekke Martins kanal, den ligger nederst i beskrivelsen. Det er mig. Det er ham der, tossen med den dybe stemme, og pisser du det. Ja, du sætter det. Det er altså ordentligt fjæs. Gå så væk. Jeg sidder i min røde stol. Vi ses alle sammen. Bye bye. Okay.